Vi har valgt at fremlægge om planeten Saturn. Det er den næststørste planet i solsystemet efter Jupiter. Saturn kendes på sine markante ringe, som består af utallige små is- og stenpartikler. Saturn bliver også kaldt som solsystemets smukkeste planet. Saturns placering i solsystemet. Saturn er den 6. planet fra solen i vores solsystem og er planeret før Uranus og efter Jupiter. Saturn er også den næststørste planet i vores solsystem, og planeten er lavet af gas med en kerne, som består af klippestykke. Afstanden til solen er 1.349.400.000 km. Rotationstid. Saturns rotationstid om sig selv er 10 timer, 39 minutter og 22 sekunder. Rotationstiden betyder, hvor lang tid det tager for planeten at dreje rundt om sig selv en gang. Omløbstiden er 29 år, 165 dage, 11 timer, 40 minutter og 33 sekunder. Omløbstiden er en betegnelse for, hvor lang tid det tager Saturn om at kredse solen. Diameteren og massen. Saturns masse er 56.846 gange 10 i 26 kilo. Det er næsten 95 gange mere end jordens masse. Det er markant mere. Saturns diameter er 120.000 km ved ækvator og 108.000 km ved polerne. Saturn er så let, at den ville flyve, hvis den blev placeret i havet, selv på trods af en kæmpe masse. Det er fordi Saturn er en gasplanet og ikke har nogen fysisk overflade. Atmosfæren på Saturn. Som de andre jovianske planeter er Saturn en gasplanet. Den indeholder 3% helium, 97% brint og 0,2% metan. Ser man Saturn gennem et teleskop, ser man ned i dens atmosfære til et tryk på ca. 1 atmosfære, hvilket er det samme som på Jorden. Tyngdekraften på Saturn. Tyngdekraften på Saturn er 0,93 newton, som ligger ret tæt på jordens, som er 1 newton. Så man kan i princippet gå på Saturn, men siden den er lavet af gas og ikke har nogen fysisk overflade, er det ikke muligt. Saturns magnetfelt. Saturn har dens eget magnetfelt. Saturn har et betydeligt svagere magnetfelt end Jupiter. Faktisk hele 36 gange svagere. Magnetatmosfæren strækker sig omtrent ud til 20 Saturn-radier, hvor månen Titan befinder sig. Temperaturen på Saturn. Temperaturen på Saturn er gennemsnitlig minus 178 grader. Om natten kan temperaturen falde helt ned til minus 212 grader, som er den koldeste temperatur. Vindhastigheder på Saturn er ekstremt kraftige. De ligger gennemsnitligt på 1200 km i timen og kan nå helt op på 1800 km i timen. Mens jordens kraftigste tornado kan kun generere vind op til 480 km i timen. Så kan du selv regne ud, hvor kraftig vindhastigheden er. Hvorfor hedder planeten Saturn? Saturn er opkaldt efter den romerske gud Cronus, og på latinsk hed han Saturnus. Han var en høstgud for tiden og det overordnede univers. Saturn var gift med Rhea, som faktisk også var hans søster. De fik sønnen Pluto og Neptun. Rhea og deres søstre gik under betegnelsen titaner. Derfor hedder den største måne om Saturn også Titan. Besøgende på Saturn. Det første rumfartøj, der besøgte Saturn, var Pioneer 11 i 1979. Siden da er den blevet besøgt af Voyager og Cassini. NASAs Cassini-projekt om at komme til Saturn og månen Titan var de 15 om at forberede, og en af de mest ambitiøse rumprojekter, der nogensinde er blevet stablet på benene.
Cassini er mere end 6,4 meter høj og vejer alene 2.125 kilo. He said he took his hand off and he'd rather die than... Saturns ringe. Det, der kendetegner planeten Saturn, er uden tvivl dens fascinerende ringe. Saturn har det største og flotteste ringsystem i solsystemet. Ringene består hovedsageligt af isstykker og isdækkede klippestykker af forskellige størrelser. Ringene kredser rundt om Saturn med forskellige former. Dette imponerende billede er taget af NASA's Cassini-rumsonde. Billedet er taget af Saturns mørke side og taget i retning mod sollys. Andre interessante ting. Saturn har ca. 60 måneder, der kredser rundt om planeten, men kun halvdelen af dem er navngivet. Den største af dem hedder Titan, som er den eneste måne i solsystemet med en betydelig atmosfære. Titan blev opdaget i 1655 af Christian Huygens. Et år på Jorden er 365 dage, men på Saturn er et år 1759 dage. Storme på Saturn kan vare i flere måneder, nogle gange år. Saturn er ikke afhængig af solen, den ligger for langt væk, så den genererer sin egen varme fra sin kerne og kan nå helt op til 11.700 grader, som er det samme som solens overflade. Titan er en relativt ung planet med meget få meteorkratere. Dens atmosfære består mest af nitrogen, og klimaet minder om jordens med vind og regn, som skaber floder, søer og have.